To be able to open this alternative art fair here in Copenhagen. Der er kommercielle messer, og så er der alternative messer. Og det her det er en alternativ messe for non-profit udstillingssteder. Mange arbejder jo i et form for alternativt rum. Ikke nødvendigvis sådan et firkantet gallerirum. Så derfor har vi også brugt lokalmiljøet til det. At dem, der ville være interesseret i at arbejde i public space, ville have den mulighed. Vi har i forbindelse med messen nogle af vores projekter, som ligger ude i nærområdet. Nogle af kunstnerne er flyttet ud og har lavet nogle konkrete projekter. Og igen, der støder vi også på det her dilemma med, hvordan får vi kontakt til de beboere, der ikke er vant til at omgås kunsten. Fordi der er lidt en barriere, der skal nedbrydes. Jeg synes, det er rigtig fedt, at der kommer noget anderledes noget. Det er ikke graffiti, man ser normalt. Det plejer at være meget med figurer, eller generelt er graffiti meget med figurer, eller tags. Det her det er noget helt nyt og anderledes noget. Jeg kan rigtig godt lide, men bliver glad af at kigge på alle de farver. Jeg har fået rigtig mange positive kommentarer fra vores gæster, og også fra bare folk, der kommer gående forbi og stopper op og tager billeder og siger, hvad er det for noget? Og så må man forklare, at det er noget, der er en del af et spil, og det har jeg fået rigtig meget positiv respons tilbage på. Jeg havde tænkt mig at tage over og se, hvad der var for noget. Jeg har også snakket med ham, der har malet derude, om vi lige skulle rundt og se, hvad der ellers var rundt omkring. Så det har jeg helt sikkert tænkt mig at besøge på et tidspunkt. Nogle af værkerne er den type værker, der gerne skulle få os til at tænke over, hvad det er for en kontekst, eller hvad det er for en sammenhæng, vi bevæger os i. Mette Kit Jensens værk Flaneuse, som tager udgangspunkt i en hjemløs kvindesituation. Og jeg bliver nødt til at sige, at hun tager udgangspunkt i, fordi det er ikke en en-til-en fortælling. Man skal altid huske på, at der har været en kunstner ind over og arbejdet med det her tema. Men hun har nogle citater fra en hjemløs kvinde, og det er nogen, som man møder på nogle særlige steder i byrummet, som gerne skulle få os til at tænke over, hvordan det er at være hjemløs, og at der er nogle andre eksistensmuligheder. Og jeg tror helt bestemt, eller jeg er helt overbevist om, at det er der, kunsten kan gå ind og spille en vigtig rolle. Det er at gå ind og for det første være en kritisk stemme, men også lige få prikket lidt til der, hvor det egentlig gør ondt. Og den ene, det er simpelthen selvorganisering. Det er det ene tema. Det vil sige, at vi debatterer vores egen scene. Og vigtigheden eller ikke vigtigheden. Og den anden, det er så gentrificering. Fordi vi ligger rundt om i lokalmiljøerne. Og det er vigtigt, at vi er selv bevidste om det. Vores egen position der. Ikke? Altså, gentrificering er jo i virkeligheden et sociologisk begreb. Et begreb, der beskriver, hvordan byudvikling er med til at udstøde nogle svagere grupper. Altså der taler vi om lavere indkomstgrupper i forhold til en lidt stærkere middelklasse. Det er jo tit konsekvensen, når man byfornyer et område, at så er der nogle grupper, der bliver skubbet ud. Når vi tager det op på messen, så er det fordi, at vi som kunstnere og kulturarbejdere nu bliver brugt meget målrettet og meget strategisk i forhold til byudviklingen. Og det gør vi på den måde, at vi for eksempel bliver tilbudt billige lokaler i et område. Det er det, vi kalder første skridts gentrificering. Det er, når de fattige kunstnere eller kulturarbejdere flytter ind i et område, så får vi de her tilbud, og tit på kortfristede og billige betingelser. Det med det kortfristede er rigtig vigtigt i den her sammenhæng, fordi at kunsten og kulturen nu bliver brugt massivt til at brande et område og brande en bydel. Selvom det kan være interessant for os og vigtigt for os at få den mulighed at komme ind i et område på den her måde, på nogle gode betingelser, så bliver vi også nødt til at tage stilling til, om vi vil det. Om vi vil være en del af den her proces, der i virkeligheden betyder, at når vi så rykker videre, så har vi været med til at få huspriserne eller området til at stige i værdi.
Den hedder den alternative kunstmesse, og vi debatterer ordet alternativ rigtig meget, fordi det betyder så meget efterhånden. Men det er blevet sådan meget tydeligt, at det at skabe et alternativ til den eksisterende norm, den eksisterende tanke, må være ligesom vores allesammens drivkraft fremad og udvikling og ændring. Så det handler altid om at omtænke tingene. Vi kan ikke blive stående nogen steder, så går man bagud.